det er jeg. Det husker jeg sgu aldrig. Der er ikke nogen sted i Sjælland, der jo racer. Ja, det var, når jeg kører uden noget skrubkart, ja. så er det første, jeg gør, det er også hvor fanden er cykelhjelm? Ja. Men jeg kan godt forstå, hvis det er omvendt, så ja, vi kommer der en til ikke at se på. Ja, men tak fordi du sagde det.
den gang der. Jo, din er vild. Jeg vil ikke rigtig gennemføre din, den sammenhængende. Din er vild. Synes jeg. Du trækker bare væk fra mig. Ja, men det var ikke klart.